En storm, en skyllende april, en sidste 9. april. En storm, der renser landet ud, med ophøret skarpe lyd. Kan alle visen grønne væk, og lad os se det friske grønne land igen. De lytter til et indslag produceret af den danske forening. Mit navn er Ole Hasselbalg. Det de lige hørte, det var Frihedssangen. Den sang, der gav tonen an i de glade majdage lige efter befrielsen fra den tyske besættelse i 1945. De mærkede forhåbentlig klangen. Den er anderledes. Den er mere lige ud, end vi våger i dag. Den 5. maj 1945 var der noget, som kunne siges direkte, men som ikke kan siges i dag. I dag har sådan en musik, som den de lige hørte, en helt anden klang i de unges øren. Den virker nærmest chauvinistisk. I den danske forening har vi haft en stående diskussion om, hvor klart vi skal sige tingene. Vi har de gamle, som siger det samme, der blev sagt den 5. maj, og som siger det med samme klarhed. Og så er der nogle noget yngre, som for eksempel mig selv, der bliver bange ved at høre de gamles meget utvetydige tale. Vi er ofte med urette blevet kaldt racister og det, der er værre. Dette ord, som jo i virkeligheden dækker over bestræbelsen på at fremme sin egen race, eller såkaldte race på bekostning af andres, er blevet vredet og misbrugt, for at det med sin negative ladning kan klæbe sig til dem, der som os forsøger at værne Danmark i den nye folkevandringstid, vi er inde i. Gennem misbrugen og den konstante gentagelse søger man at give ordet en ny og bredere betydning. På den måde gør man vores retfærdige forsvar for vort lille folks identitet og dets ret til at leve i fred i Danmark identisk med det modbydeligste menneskesyn, man kan forestille sig, nemlig racismen. Ideologien, der skelner efter mennesker ikke i henhold til det, de selv har valgt, men efter deres hudfarve, som de jo altså ikke selv kan vælge. Vi er naturligvis ikke racister, og i øvrigt har mange mennesker af andre racer taget medlemskab hos os og er mellem os. Men den hensynsløse tilsvining, som finder sted af os med den slags udtryk, har naturligvis fået mange iblandt os til at tænke på, hvor klart vi har ret til at tale. For ikke længe siden så skrev en gammel modstandsmand på min opfordring en kort artikel om, hvad han forstår ved landsforræderi under nutidens forhold. Resultatet rystede mig, vel egentlig fordi jeg som sagt hører til den blufærdige generation. Jeg ringede derfor til forhenværende nedkastningschef Jens Tolstrup, som nu er død, og jeg læste artiklen op for ham. Han var begejstret. Den er fremragende, sagde han, og stillede over for mine indvendinger om, hvorvidt den nu ikke var for barsk alligevel, så gav han en lodret ordre om, at den skulle trykkes. Det blev for øvrigt hans sidste operative ordre, inden hans død. Artiklen blev trykt i den danske forenings blad i april 1991, og den slutter som følger. Nutidens indvandringspolitik bidrager i virkeligheden til, ikke i en enkelt kortvarig handling, men gennem et langvarigt begivenhedsforløb at bringe Danmark, eller til at begynde dele af det i fremmedhedsvold. Resultatet søges besmykket med finklingende fremmedord som multietnisk eller multikulturelt samfund, men de kan dog ikke skjule den virkelighed, der er den, at Danmark gradvis udleveres til fremmede folkeslag, og at danskerne fortrænges og mister først eneretten til deres eget fædreland, og siden måske muligheden for at være i det som danske. Virkeligheden i dette svarer til, hvad der tidligere under andre forhold betegnedes og betragtedes som landsforræderi. Denne politik er et forræderi mod Danmark og det danske folk. Den er landsforræderi. Sådan stod der. I Danmark har vi hidtil været begunstiget af, at vi udgør et lille, homogent, altså ensartet folk, bundet sammen af samme kultur og med samme traditioner. Vi er af den grund blevet forskånet for de religiøse og etniske konflikter, som har været en svøbe for mange andre lande. Denne enhed er vores politikere og såkaldte opinionsledere imidlertid nu i færd med at sætte over styr. Og de helt uoverskuelige problemer, dette vil give, affejes med henvisning til en ordmagi, gående ud på, at det blot er et spørgsmål om at integrere de nytilkommende.
Samtidig med, at det hævdes, at denne såkaldte integration vil løse problemerne, gøres der imidlertid meget ud af at fremhæve, at vores nye landsmænd naturligvis skal kunne bevare deres kultur og egenart. Ja, det her med at bevare dette, det understøttes enormt med betydelige danske skatteydemidler. En hver, der gør sig ulejligheden af at tænke efter, vil kunne indse, at en sådan politik er det rene narreværk. Det med respekten for egenart og kultur, det lyder naturligvis meget godt, men hvad indebærer det? Skal for eksempel muslimernes ret til bigami også respekteres? Det er der heller ikke lykkedes noget sted i Europa at integrere indvandrernes helt anderledes kulturer i de gamle europæiske samfund. Alle vegne er det endt med ballade i stedet for. Man kræver, at vi skal være tolerante og vige tilbage i respekt for de fremmede, for at integrationen kan lykkes. Men det man kræver, det er i virkeligheden, at vi skal give plads for at fremmede mennesker med helt andre vaner og værdinormer kan slå sig ned her. Den nuværende udlændingepolitik har ført til en situation, hvor allerede nu en fjerdedel af de nye skolebørn i de københavnske kommuneskoler er indvandrere, og hvor eksperterne i befolkningslære forventer, at 40% af skolebørnene i København vil være det inden årtusindskiftet. Og det er det uden at den danske befolkning er blevet spurgt. Hvem i alverden har bestemt, at København skal ombefolkes på den måde? Hvordan kan man opfatte sådan noget anderledes end som Jens Tolstrup, nemlig som et resultat af landsforræderi? Vandene skilles i disse år, og enhver må til at beskikke sit bo. Det er i dag muligt at få at vide, hvordan det er fat, og hvor det hele vil ende, hvis vi ikke besinder os nu. Den, der ønsker at vide, kan skaffe sig den viden, som behøves. Han skal blot kigge efter uden på forhånd og have besluttet sig for, hvad han vil finde. Der er kort sagt ikke nogen undskyldning overhovedet for at fremture med en politik og for at fastholde en lovgivning, som bliver til landets sikre ødelæggelse. Enhver, der medvirker til at føre en sådan politik ud i livet, gør sig til medskyldige i det, der er denne politiks sikre konsekvens. Enhver, der tiger om sandheden, eller som fordrejer den, eller som triumferer over, at det kan lykkes at få folk til at tro, at der ingen grund er til bekymring, er medskyldig. For alle kunstgreb til trods vil sådan dog jo ikke ændre en tøddel ved den virkelighed, der er i rivende udvikling. Det kan lige så godt siges klart og rent. Landsforræderi. Den danske forening arbejder for på folkestyrets grund, uafhængigt af økonomiske og politiske interesser, at sikre dansk kultur, sprog og levevis i en verden, der trues af overbefolkning, kaos, vold og fanatisme.